Yes. Så er der altså styrer de andre to sidste hele vejen, så Kenyatta måtte en tur til det her Jonsson lige over sit til konkurrenten. Det er sportsprincippet datter, og vi bliver farve altså udelukket i omstart, vi bliver farve udelukket for omstart om et lille øjeblik. Jonsson så slutende dag, så jeg må se, hvad der er slut med Kenyatta, så stadigvæk ligger det over ved udgangen af alle svingen og bagge håbet, der er noget med Kenyatta jo haft en fantastisk jagt her i Østjern-jagten. Som altid ude i uger, regner på det. Vi gør en hånd, mine damer og herrer. Det har altså det er for Hamburg, ude i Tyskland, det eneste udelukket